gasolina. Mueve, mami, move it on me. Det her er Diablo. Hele Sydfyns Radio. Intet morgenbord uden en ny dag på Diablo. Ja, rigtig hjertelig godmorgen og velkommen til programmet En Ny Dag, hvor vi har taget hul på sæson nummer 13 i dag. Og det er en stor fornøjelse at byde velkommen til den første gæst her efter sommerferien. Her i studiet kan jeg byde velkommen til Ole Ebbesen. Du er distriktsleder i Tved og Vester Svendborg for Kræftens Bekæmpelse, men også engageret på en masse af andre måder, blandt andet som rådgiver og så videre. Og grunden til, at du kom med i Kræftens Bekæmpelse og får så meget af din egen tid på det her, det var din ekskone, du mistede til kræften. Ja, netop. Ja. Og det gør jo stort indtryk, når man oplever sådan en sygdom, at man fra påsken et år og så til februar næste år, der er man totalt afpillet, ikke? Altså, ja. Og fordi man simpelthen er for sent har opdaget den kræfttype, som hun nu led af, som er en tarmkræft, ikke? Og det er rystende, og derfor så der bliver man virkelig ramt. Og jeg var slet ikke i tvivl om, at da jeg på en eller anden måde, da jeg blev folkepensionist, som jeg blev for en 5-6 år siden, ikke, der tænkte jeg, at nu må jeg se at gøre et eller andet. Og jeg meldte mig så ind i foreningen Kræftens Bekæmpelse, og blev så rådgiver nede i lokalafdelingen på Svendborg. Men du hjælper jo en masse mennesker og hjælper den gode sag, men hvordan hjælper det dig at være med i Kræftens Bekæmpelse? Ja, der findes noget af det her altruisme. Det vil sige, at man gør noget af et rent hjerte. Man kan nok diskutere, om det findes i reel virkelighed. Det kan jeg nok tvivle lidt på. Men i hvert fald, så mener jeg selv, at det er det, der er årsag til, at jeg gør det. Jeg synes ikke selv, jeg får noget ud af det. Jeg får selvfølgelig en glæde ved, at jeg kan have gjort en forskel et eller andet sted hos et eller andet menneske, også i forhold til noget økonomi omkring indsamlingen her, ikke? At jeg på en eller anden måde har bidraget til netop at bekæmpe den grusomme sygdom, ikke? Normalt så ligger jeres store landsindsamling i marts måned. Den blev udskudt på grund af coronasmittefaren. Hvad betyder indsamlingen for sådan resten af årets arbejde i Kræftens Bekæmpelse? Noget af det, som man mener fra toppen af Kræftens Bekæmpelse, for vi har snakket meget om det her, om man skulle fortsætte den her indsamling i den form, det har. Altså hvor det er folk, der går rundt og ringer på døren hos folk, eller man skulle lave en digital indsamling. Og der siger man fra toppen af i Kræftens Bekæmpelse, at de vil rigtig gerne have, at folk kommer rundt og viser flaget. Fordi det er et vigtigt element i folks, hvad kan man sige, opfattelse af Kræftens Bekæmpelse, så vi bliver kendte. Også netop på frivillig arbejde. Så det ikke er sådan bare de nemme løsninger, der vælges. Men at der er nogen, der virkelig offer noget for at skrabe nogle penge sammen. Og det er altså på søndag, der er gang i indsamlingen. Og lige nu, der kunne I godt bruge lidt flere hænder til at gå rundt med raslebøsserne. Det skal det handle om lige om et øjeblik. Først er der nemlig god musik klar fra Sigala og Ella Henderson. Det her er We Got Love. Klokken er 12 minutter over 9. Godmorgen. Vi er godt i gang med programmet En Ny Dag, der er vendt tilbage her efter sommerferien. Og det er altså på en mandag, hvor der allerede er rigtig lunt i vores studie, der har stået og bagt ind med solen her de seneste par timer. På besøg er Ole Ebbesen, der er ja, blandt mange andre ting i Kræftens Bekæmpelse lokalt, altså distriktsleder i Tved og Vestre Svendborg. Og det er nu på søndag, der er landsindsamling. Jeg ved, du plejer faktisk at have børnene med ud, og det har du gjort i mange år og samle ind. Hvorfor? Jamen, igen det der, nu har jeg fat i før, det der altruisme, det der med, at man vil gerne give noget til samfundet, ikke? Og jeg har hele tiden tænkt, at det er vigtigt, at mine børn lærer det, og ligesom vokser op med, at det er helt almindeligt, at man gør det. At man yder noget, og ikke bare nyder, fordi som jeg plejer at sige til mine børn, I er så enormt privilegeret at være født i det her land. Fordi der findes ikke noget land med ind til Danmark, altså. Vi har alle muligheder i det her land. Gratis undervisning, alverdens ting, og det må man godt give lidt til. Så udover det selvfølgelig er hyggeligt at gå sammen som familie, så er der også sådan den opdragende effekt i at lære at give den videre. Det er nu her på søndag, jeg ved, at I kunne godt bruge nogle indsamlere, hvis man sidder og overvejer om at give den app med. Altså, hvad er det, man siger ja til, hvis man melder sig som indsamler til på søndag? Hvordan foregår det? Man siger ja til at komme og hente en indsamlingspose, hvor i der er en rutevejledning, og der er også en adfærdsvejledning omkring, hvordan man skal gebærde sig under indsamlingen.
Og så er der en bøsse, som pengene kommer ned i, som man nu får ind. Og der er selvfølgelig også adgang til mobile pay på den bøsse, der, sådan, der er et nummer, man kan ringe på. Eller rettere sagt overføre penge på. Og hvordan, så når I altså, rundt og besøger folk, altså der er sikkert mange, der er glade og søde. Er der nogensinde nogen, der er sure over at blive forstyrret på en søndag? Det er meget sjældent, når det er kræftens bekæmpelse, det drejer sig om. Fordi alle jo er på en eller anden måde berørt af kræft i det her land. Altså, man siger jo, at hver tredje er berørt af, eller rettere sagt ramt af kræft i det her land. Så det er virkelig mange, der er berørt af det. Og dermed, så kan man sige, så er man også velvilligt indstillet over for det. Så for alle har en i familien, en i omgangskredsen, alle har haft inden på livet. Helt. Sådan er det jo. Og lige om lidt kan du høre om din mulighed for at hjælpe til med den gode sag og blive indsamler. Hør, hvordan det foregår lige efter god musik fra Shawn Mendes. Vi skal en smut til det kanadiske for at finde den her Stitches. Her til morgen har jeg besøg i studiet af Ole Ebbesen, der er blandt mange ting distriktsleder i Tved og Vestre Svendborg for Kræftens Bekæmpelse. Og den store landsindsamling, der normalt foregår i foråret, er jo blevet udskudt, men det er altså nu på søndag den 16. den bliver afviklet. Og I søger indsamlere, og jamen, hvad er det så for et job, det består af? Jamen, hvor mange husstande skal man egentlig besøge med restløbøsen? Altså typisk, når man laver sådan en indsamling, så er det mellem 80 og 120 husstande, man skal besøge på sådan en rute. Vi lægger dem sådan, at hvis de ligger lidt spredt, så er det lidt færre, og hvis de ligger tæt, så er det lidt flere. Og hvad giver folk, altså hvad er der sådan en gennemsnit, hvad plejer folk at donere? Ja, det er typisk mellem 20 og 100 kroner, ikke? Sådan per husstand. Ja. De færreste nok 100 kroner, ikke? Men altså, en indsamler vil typisk indsamle et sted mellem 1.000 og 1.500 kroner. Vi har nogen, der indsamler 3-4.000 kroner. Vi har blandt andet en ældre dame i Tved, som samler ind, og det har hun gjort igen rigtig, rigtig mange år. Og hun har den samme rute hvert eneste år. Og hun samler faktisk imellem 3.000 og 4.000 kroner ind på sådan en søndag der. Det kan være, at hun er rundt sådan en ugen før og siger, nu er det altså næste søndag, jeg kommer, og jeg har bare været hjemme. Ja. Ja. Kan man sige sådan noget? Er der en tendens til, at i de kvarterer, hvor husene er lidt dyre, der giver de lidt mere? Er der en tendens til, at det er småbørnsfamilie, der er glade for at donere, eller ældre mennesker? Kan man sige noget om det? Nej, jeg tror faktisk, det er generelt, så kan man sige, at det er, folk er villige til at give et beløb. Og hvis man sådan skal pege på, om der kan være kønsforskelle, så fuldstændig udromantabelt så sige, at det er nok kvinder, der ligesom er dem, der er mest sådan omsorgsfulde, og dermed også måske giver lidt mere, og er tilbøjelige til at give noget. Også gør lidt mere for at være hjemme, måske, når vi nu kommer. Og det er altså på søndag, hvis du har lyst til at være indsamler, så kan det der så gøre. Du kan bare kontakte Kræftens Bekæmpelse, og der er et hotline-nummer til dem. 35 25 75 00. Altså 35 25 75.00. Og der kan du ringe til os og melde dig som indsamler nu her til på søndag. Ole, tusind tak, fordi du kommer og fortalte mere, så krydser jeg altså bare fingre for, at det dels bliver en dejlig dag, og at vejret bliver sådan ikke for godt, så folk er ved stranden, og ikke for dårligt, så I skal gå i regnvejr, men sådan lige så folk er hjemme i haven og hjemme og klar til at donere. Kan jeg nu sige det på ingen lår? Yes. Ved du hvad? Fordi hvis I nu gerne vil indsamle, så I kan ringe på det nummer, som Danny lige har opgivet. I kan også ringe på mit nummer, som er 29 60 54 51. Altså 29 60 54 51, så kan jeg oprette en rute til jer lige på telefonen simpelthen. Så I skal være så velkommen. Og jeg vil gerne ønske jer rigtig hjertelig held og lykke, og så håber I får samlet en masse gode penge ind. Tak fordi du kom. Tak selv. Vi elsker hele Sydfyn. Diablo.